Jeg står her med Adidas Force Bounce modellen til 2022-2023. Den fås i de her tre farver til herre, så fås den i en women specific udgave i den her farve. Den her sko er en less is more sko. Det er en sko, som er super strømlinet med et gennemgående mønster i ydersålen. En gennemgående mellemsål i materialet Bounce. Det er derfor, den hedder Force Bounce. Og så har den en lækker åndbar upper. Skoen er henvendt til spilleren, som der egentlig bare synes, at skoen skal være super dynamisk og lækker herpå. Den er utrolig behagelig herpå. Den sidder rigtig fint på foden. Det er en medium bredde sko. Det vil sige, at hvis du har rigtig smalle fødder, så er det ikke den her sko, du skal finde. Men har du en lille smule bredde i fødderne, så kunne det her meget vel at mærke være din næste hammersko. Hvis du kunne tænke dig at prøve den, så kan du komme i vores butik i Funder og finde den der. Ellers så kan du shoppe den online på hshop.dk. Vi ses.